kommet til Grundmuseet, hvor hen over natten der er sket nogle underlige ting og sager. Hvad er det helt præcis, der er sket? Der er sket det uheldige, at lige i løbet af natten, der er alt vores krudt blevet stjålet. Der er nogle mennesker, som vi overhovedet ikke kan forestille, hvem der kan bruge det, for det er jo gammeldags krudt. Det er sort krudt. Det er krudt fremstillet af trækul, salpeter og svovl. Men de kan bruge det alligevel, for det kan selvfølgelig eksplodere. Og det blev jo oprindeligt brugt til nogle kanoner, som dem vi ser i baggrunden her. Og det var det, der blev lavet her i Frederiksværk i 1758, startede man med krudtfremstilling. Og den fuldførtes i 1965 med moderne krudt. Så hvem der lige kan bruge det her til, og hvad de kan bruge det til, det er jo sådan lidt af, det ved vi jo ikke helt, men altså det finder vi nok ud af nærmere.